Hey, lad lige mit snapperne her der. Au. Ved du hvad, de også har meget fornøjelse? Her er bolde. Ja. De her, Jeg må ikke se det. plastbolde, som de, lige nu der ligger de og sover, som de hopper rundt i og kravler rundt i, og de synes, det er bare så skægt. Hvis de sover, hvordan er det så, når de er vågne? Når de sover, sagde jeg. De sover ikke lige nu der. Nej, det var det, jeg mente. Nej. Jamen derinde sover de, for det er derinde, den står den plast. Det er derfor, jeg siger, at de sover lige nu derinde. Ja, det er derinde, du plejer at gøre det. Ja, det er derinde, den plejer at stå. Ja, altså, det går lidt hårdt ud over dem. De er nok ikke lige lavet til hundevalpe. Der er jo nogen ud i skraldebøtten efterhånden. Er du en lille bandit? Ja, er du det, Piano? Er du en lille bandit? Ja, ja. Jeg tror, du er en lille bandit. Ved du hvad? Du er en lille bandit. Han er en lille glad hund. Og han havde i hvert fald besluttet sig, at den due der, den skulle han altså godt nok